Tillykke med dit nye vinterkvalitetsprodukt. Vi har gjort det nemt for dig at komme i gang med at bruge køretøjet. Selve monteringen består kun i at sætte 2 dele sammen. Bare følg disse enkle råd. Tag først det medfølgende værktøj frem. Find samlevejledningen i kassen og læs den grundigt igennem. Pak alle delene ud. Tjek, at der ikke ligger løse dele tilbage i kassen. Først skal styrbolten afmonteres. Start med at afmontere møtrikken og stjerneskiven. Skru dernæst styrbolten ud af forgaflen. Tag stellet og placer det i forgaflen. Før så styrbolten igennem forgaflen og stellet og skru den helt i bund med umbraconøglen. Den skal strammes hårdt. Meget hårdt. Sæt derefter stjerneskiven på og skru møtrikken helt fast. Hold kontra med umbraconøglen, når møtrikken skrues fast. Så er du sikker på, at styrbolten ikke drejes op og ud igen. Nu er dit nye vinterkøretøj klar til at blive brugt og skabe glæde i rigtig mange år. Tak fordi du valgte Vinter. Learning by moving.